Velkommen til Michael og hans folk fra Lagersal her til Nørre Alslev. Det er jeg rigtig glad for, at I har valgt at kigge på Guldborgsund Kommune og kigge på Nørre Alslev som et sted, I gerne vil etablere forretning. At vi får udnyttet butikslokaler, der er blevet tomme af forskellige årsager, får skabt nyt liv. Det er noget af det, vi har brug for. Også for i virkeligheden at få skabt nogle flere arbejdspladser. Og så kan vi alle sammen godt lide et godt tilbud, og det har jeg set, det er noget af det, man kan få herinde i dag. Og jeg tror også, det er derfor, I er så mange, der er mødt frem for at se, om ikke I kan få lov at hive noget godt ned fra hylderne. Nørre Alslev er en levende by, og i dag er den altså bare endnu mere levende, og jeg håber, at kunderne vil tage rigtig godt imod jeres butikker. Det er jeg sikker på, at de vil. Og tusind tak, fordi I er med til at være med til at skabe noget her i Guldborgsund Kommune og være med til at åbne en forretning. Og så bare en lille opfordring til jer kunder, der skal ind og handle, ikke? Tag nu godt imod de søde unge piger, der står bag kassen derinde og sådan noget. Det er deres første arbejdsdag, ikke? Så de er også nye i det her. Og de gør alt, hvad de kan for at sikre jer en god oplevelse, og tingene kommer til at gå så smidigt som muligt. Men husk at smile til dem og ønske dem en god dag, så skal det nok blive rigtig godt for alle sammen. Og så tror jeg, at det er ved at være tid til, at jeres utålmodighed skal indfries, og vi skal se, om vi kan få klippet den røde snor og få åbnet Lagersal Falster. Jeg erklærer hermed Lagersal for åben. Næsten. Vi prøver igen. Sådan.